Jeg vil gerne lige have et alvorsord med jer. Jeg sidder her den anden dag og scroller på min For You-page og stusser over en video, hvor at Martin han fortæller, at han har trukket idræt til sin hugeeksamen. Jeg bliver student i år, så jeg er mega jaloux på, at han har trukket idræt, fordi jeg skal op i oldtidskundskab til min hugeeksamen. I hvert fald så går jeg ned i kommentarsporen. Jeg vil lige se, om der er nogle andre, der har fået nogle sjove hugeeksamener. Jeg er fuldstændig målløs over, hvad der står nede i den her kommentar. Der er så meget, der bare ikke giver mening her. Martins video, den handlede kun og alene om hans hugeeksamen. Størstedelen af kommentarerne, det handler om hans seksualitet, om hans identitet og hvorvidt det er okay, at han har den. Jeg har heldigvis fået lov af Martin til at lave den her video og snakke om det, fordi jeg synes, at det var helt absurd, at der var de kommentarer. Især en slags kommentar sådan irriterer mig bare sygt meget, fordi det er en kommentar, hvor der står sådan dag ødelagt, og så klokkeslættet. Jeg gætter, at de har set Martins video. Så har det faktisk startet en kæde, eller hvad man kan sige, hvor folk har svaret til den kommentar. Klokkeslættet, de har set videoen og skulle have deres dag ødelagt. Hvilket jeg ikke regner med er særlig sandsynligt, at de har. Jeg kan faktisk overhovedet ikke se, hvorfor en video som den skulle have ødelagt nogens dag. Det er sådan meget kliché efterhånden at være sådan her i 2026 eller sådan noget. Men det er jo rent faktisk det, jeg mener. Sådan, burde vi ikke bare være blevet så meget bedre til at rumme hinanden i 2026, end vi har været for nogle år tilbage? Det er jo ikke alene bare, at der er alle de her grusomme kommentarer. Det er jo også det faktum, at der er så mange, der har liket den. Min video her, den er jo nok bare for at skabe noget opmærksomhed om de her kommentarer, fordi jeg synes, det er fuldkommen sindssygt. Bare tænk over, hvem der modtager de der beskeder. Jeg har talt med Martin, og Martin er heldigvis okay, thank god. Heldigvis har Martin overskuddet til at se igennem det, og bare vide, at de er forkerte. Pas godt på jer selv, stay strong, ligesom Martin gør. Ha' det sygt godt alle sammen, undtagen jer, der skriver dårlige kommentarer. Hej hej!